En lyckad digital närvaro måste utvecklas kontinuerligt genom ständiga förbättringar och anpassning av strategier. Det där står på vår webbsite, och vi heter ju Internet i fokus i år dessutom Business by Web. Man måste alltså tänka efter hela tiden. Hur ska jag göra det på bästa sätt? Och med detta vill jag då foga en fråga till er till resonemanget. Hur många här inne har för sin personliga räkning, för personal eller för företaget i sin helhet skull videofilmer som marknadsföringsverktyg på exempelvis webbsajten? Hur många kör med video? Bra, ganska många. Det är nog närmare en tredjedel. Jag ser en hel del gamla och nuvarande kollegor i publiken här som jobbar med film, precis som jag. Och då känner jag mig lite grann som, ni vet, skomakarens barn. Jag har ingen sån film, fast jag jobbar med att göra film åt andra. Förlåt. Men vad är då din videovärld? Hur vet du att du får return of investment när du lägger pengar på det? För ska du ha en riktigt snygg video så kan det kosta en hel del. Hur vet du att du får tillbaka inte bara den ekonomiska investeringen, utan att du drar in nya kunder, att det blir en riktig konvertering, att du bygger anseende och att du genererar, om inte en hype, så åtminstone den typen av snack som man vill ha? Har ni sett den? Jäklar vad snygg den var. Det där betyder mer än vad man tror. För det bygger anseende underifrån. Det där som snackas utan att det egentligen är insålt, det är bara att man har sett det. Vår nästa talare är marknadsansvarig på byrån 23, som vi har kommit överens om att den heter. Man skulle kunna tro att den heter 23, men det är så svårt att uttala i Stockholm, så vi har kommit överens om att 23 blir bättre. Hon jobbar med molnbaserad video CMS, ett sätt att hantera content genom professionell video. Det är många företag som satsar på videomarknadsföring, men de flesta kampanjer når aldrig den här virala statusen som alla eftersträvar. Och produktionen genererar inte de resultat man vill ha. Nyckelfrågan är hur man gör, som sagt, för att ta hem return of investment. Rubriken "Vad är din video värd?" ger en varm applåd till Katrine Tilke. Välkommen hit och varsågod. I've had my ups and downs, my fair share of bumpy roads and heavy winds. That's what made me what I am today. Now I stand here before you. What you see is a body crafted to perfection. A pair of legs engineered to defy the laws of physics. And a mindset to master the most epic of splits. I kender måske alle sammen den her fantastiske video, og det er desværre ikke det, jeg vil tale om i dag. Jeg kan ikke fortælle jer, hvordan I laver et viralt hit, som I skal bruge mange millioner på at producere. Men det, jeg gerne vil fortælle om, det er, hvordan man får værdi af den ikke virale video. Hvordan skaber man forretning på den type video, som jeg gerne vil vise jer her. Hej, og velkommen til Unisport Web TV. I dag der vil jeg gerne unboxe noget som en pakke, som jeg har fået fra Unisport. Og det er altså indendørs fodboldsko, og det skal I virkelig glæde jer til. Og der er kommet to! Jeg har fået to brødder! Jeg har både fået Nike og Play Massive. Her kan I se Nike-pakken, jeg har fået. Og Play Massive. I kan jo nok kun se, at der står Messi. Men vi kan starte med Play Massive. Det er Messis fodboldsko! Dem skal jeg spille i. Det er dem, far bestilt til mig. Dem skal jeg spille i. Og det fortsætter og fortsætter. Det her er en meget lang unboxing-video, som Unisport har fået lavet.
Unisport er en webshop, som sælger sportsudstyr på nettet, og de har en super stærk strategi om at skabe en rigtig meget indhold, som de faktisk bruger som en meget aktiv del af deres salg. Og det her, det er bare et eksempel på det, jeg gerne vil tale om i dag. Hvordan får man værdi af den ikke-virale video? Der, hvor jeg kommer fra, der laver vi et system til at få den her værdi. Det er et video-CMS, der er cloud-baseret. Så det, man kan her, det er, i stedet for at få den promotion, som man får på YouTube, så får man via vores system, får man konvertering på ens videoindhold. Og i stedet for, at det så bliver en meget abstrakt diskussion, så vil jeg gerne vise jer et eksempel på, hvordan en af vores kunder har gjort det. Vi har mange forskellige kunder. Vi har ca. 400 i Skandinavien, og det, de tæller både store virksomheder som Carlsberg, men også en hel række e-commerce og webshops, som sælger alt fra rejser til grøntsager. Men som sagt, jeg vil starte med en historie om FDM Travel. FDM Travel er et rejsebyrå. De sælger skræddersyede rejser til den lidt kredsende bruger. I ved dem, der de rejser måske kun én gang om året, men så bruger de også gerne 40.000 kroner på en rejse. Så hele customer journey omkring, hvordan de køber deres rejse, den er faktisk ret lang. Og der er mange punkter, både online og offline, som folk de bruger, inden de træffer en beslutning. Og en meget, meget væsentlig del af FDM Travels markedsføring, det er video. De startede som rejsebureau i 1950'erne, så fik de en hjemmeside i 1999, ligesom så mange andre gjorde, og begyndte at bruge det digitale til at understøtte deres salg. Og så i 2009, så startede de med en videostrategi. De ansatte en enkel videojournalist og begyndte at arbejde med, hvordan de kunne få værdi i den her type content. De har lige nu ca. 250 videoer, og det er faktisk nok til, at video bidrager meget væsentligt til deres salg, som jeg skal vise jer. De har fire typer film. De har destinationsfilm, som man kender den måske lidt fra reklamen, hvor at der er nogen, der viser, hvor dejligt der er på Mallorca, eller hvor skønt der er i Thailand, eller hvor fantastisk det er at rejse til New York. Men det er en destinationsfilm, som viser FDM Travels version af, hvordan de her destinationer er. Så har de 24 film med værter, og man skal sige, at det her det er ikke rejseledere, det er nogle lokale folk, som bor på den destinationen, som har lavet en meget personlig fortælling om, hvorfor det er dejligt at rejse til Thailand eller til Mallorca, eller hvad det nu måtte være. Så har de 146 hotelfilm, som i virkeligheden viser, hvordan der ser ud på de hoteller, man kan booke via FDM Travel. Og man kender det jo fra ejendomsmæglere, hvor man kan se det hus, man måske skal købe, kan man se i en video, sådan en 360-graders rejse. Og det er lidt det samme her. Man er vant til at kunne åbne et rejsekatalog, og så er der et billede, som man tænker, er det her billede taget i 80'erne eller i 90'erne, og det ser sådan lidt dodgy ud. Og derfor er de her hotelfilm rigtig vigtige, så man får en meget klar fornemmelse af, hvordan det ser ud på destinationen. Og så har det nogle specialistfilm, som er meget nicheorienteret, som har en masse gode råd til, hvis du vil rejse tværs over USA på motorcykel, så har FDM Travel nogle gode råd til dig. Og det her det er faktisk kernen i deres video-content-strategi. Grunden til, at de gør det her, det er selvfølgelig, at det er produktpræsentation. Rejser de gør sig selvfølgelig, naturligvis, godt på video. FDM Travel de ved også, at det er super vigtigt at have engagement alle steder i købsprocessen, og de er også meget interesserede i at vise, hvordan de er anderledes end de andre rejsebureauer på markedet. Så derfor er det meget, meget vigtigt for dem at være autentiske, at være i øjenhøjde og vise frem, hvad de kan. Og så er der en meget, meget vigtig ting med video, og det er, at Google kan rigtig godt lide video. Google kan selvfølgelig godt lide video, der er på YouTube, men sjovt nok kan Google også rigtig godt lide video, som er på andre platforme og også på 23 video, så man får simpelthen rigtig, rigtig meget Google juice ud af at have meget videoindhold. Så det, som video og videomarketing er for FDM Travel, det er simpelthen konverteringsoptimering. Jeg tror, når vi for 5 år siden, når vi talte video på det reklamebureau, hvor jeg var før, så tænkte vi video meget som branding. Vi så meget tv-reklamen eller biografreklamen som et stykke awareness-arbejde. Men sådan som det
som vi ser det nu hos FDM Travel, og rigtig mange af vores kunder, så handler det om konvertering. Hvordan kan vi konvertere brugerne, når nu de er så engagerede i vores indhold? De har trykket på play, de sidder faktisk og kigger, de har måske været engageret i 2 minutter. Vi ser jo aldrig nogen, der er engageret i 2 minutter på et banner, eller på en printreklame. Det ser man aldrig. Men mennesker, der er engageret 2 minutter i vores videoindhold, det er virkelig, virkelig værdifuldt i forhold til at konvertere brugere eller konvertere kunder. Og så er der den her, som Google lavede en rapport for efterhånden en del år siden, som beviste, at de fleste forbrugere i dag, de bruger mere end 10 kilder, inden de træffer en vigtig beslutning. Det kan være alt fra, om de skal købe en bil, eller om de skal købe en vaskemaskine, eller om de skal købe en rejse, og endda helt ned til, hvorfor en restaurant, de skal spise på i aften. Der bruger de faktisk mere end 10 kilder, og flere og flere af dem er online. Man ved godt, man spørger sine venner, men man konsulterer altså også rigtig mange kilder online. Man kigger selvfølgelig på en masse websites, man søger på Google, man kigger på Facebook osv. Så man er altså meget, meget engageret, og man kan ikke sige, at man har en sådan helt lineær rejse online. Man shopper altså rigtig meget rundt, og derfor er det vigtigt at være et sted i så mange kontaktpunkter som muligt og vise noget indhold frem, som er engagerende. Og det er også det, som FDM Travel ved her. FDM Travel gør det på den måde, at de har selvfølgelig noget indhold, de producerer selv. De har en videojournalist, der tager sig af det, men de er også blevet rigtig gode til at sige, jamen, det her videoindhold, det er så vigtigt, at vi vil selvfølgelig også have, at nogle af vores partnere, der medfinansierer det her. Og det kan fx være hotellerne ude på destinationerne, der siger, jamen, vi vil da godt betale for, at der bliver lavet en flot hotelvideo fra vores destination. Og det betyder, at kosten for FDM Travel er ikke så høj, som man skulle tro. Når man tænker 250 videoer, så ser man også et budget for sig, som er kæmpestort. Men det er det faktisk ikke for FDM Travel. Sådan som man tit tænker video online, så tænker man en kanal på YouTube, som ser meget traditionel ud, eller man ser måske en videosektion på websitet, som også er meget traditionel. Og det her det er faktisk et eksempel på FDM Travels web-tv, sektion på deres website, og den er rigtig fin. Det er jo klart, at når man har så meget videoindhold, så skal man selvfølgelig præsentere det på ens website, både på grund af SEO, men selvfølgelig også fordi, at det er smukt indhold, der gør sig godt. Men det er ikke det, der skaber den aller største værdi for FDM Travel. Det er en meget vigtig sektion, og man kan selvfølgelig gå på opdagelse i den, men der, hvor det virkelig, virkelig giver værdi for FDM Travel, det er, at de har en strategi, som siger, at i alle kontaktpunkter i hele deres univers, hvor video kan give mening, så er der video. Katrine, for eksempel, ja? Jeg har kun et spørgsmål til publikum. Ja. Går det bra med dansken, eller går det alldeles for fort, når hun börjar bli ivrig nu? Det går bra. Underbart, vi har en smart publik. Varsågod och fortsätt. Tack ska du ha. Det som FDM Travel gør godt, det er, at alle de steder, hvor det er relevant, der er video. For eksempel her på en sektionsside for Mallorca, der er en destinationsfilm. Når man kommer længere ned i flowet, så ser man selvfølgelig en video fra et af hotellerne på Mallorca, og så videre og så videre. Alle steder på deres website, hvor video er relevant, der bliver det præsenteret. Det som FDM Travel selvfølgelig også gør, det er, at de lægger alt deres indhold på YouTube, så de har i virkeligheden 2 kanaler. De har deres eget, hvor de har fuldt ejerskab og fuld styring over indholdet. De har deres egen player, som har den rigtige brandfarve. De har den rigtige oplevelse hele vejen rundt, men de har selvfølgelig også indholdet på YouTube. Og det, de kan se, det er, at de har lige mange seere på YouTube, som de har på deres egen eget kanal. Men det, som er den store forskel, det er, at på deres eget indhold, på deres egne kanaler, der har de en 38% højere konverteringsrate, end de har i alle de andre salgsflow, de har uden video. Så det vil sige, at det er virkelig høj værdi for dem. Det er fordi, de kan se, at når folk har set video i salgsflowet, så er der en 38% større chance for, at de køber. Og det er selvfølgelig klart, at der er også en anden vej, der er en kausalitet, der går den anden vej, at hvis man allerede er meget interesseret, så er det også mere sandsynligt, at man ser video. Så på den måde er det her tal ikke set in stone, men der er ingen tvivl om, at i de flows, hvor der er video, der giver det rigtig god mening for FDM Travel. Og det, de taler om, det er, jamen, der er ligesom, der er 2 ting, der gør sig gældende.
Når man bruger YouTube, så handler det om promotion. Det handler om at udvide det publikum, man kan tale til. Det publikum, der kender ens brand. Det publikum, der kender ens ekspertise. Så det handler om at udvide markedet. Det kan man gøre på YouTube. Det er promotion. Men når der skal konverteres, når man skal have nogen til at købe en rejse, nogen skal putte noget i kurven, nogen skal signe op til et nyhedsbrev, så skal det være på egen platform, hvor man kan konvertere køberne. Det man kan på en platform som vores, og også på mange andre i det her marked, det er selvfølgelig, at når man har brugeren engageret i playeren, så skal det være muligt inden for playeren at kunne putte ting i kurven eller signe op til ting. Ikke det her med, at man skal langt ned i et flow, før man kan handle, men når man er engageret, så skal man selvfølgelig have mulighed for det. Og jeg tror, at brugeren i dag er ikke så... Brugeren i dag kan godt multitaske. Vi er vant til second screen, så vi kan godt både se en video og putte noget i kurven med den anden hånd. Det er ikke noget problem. Men jeg synes, det spændende her er, at det handler ikke om kun at tænke på egne medier. Det handler om at bruge YouTube og for eksempel også Vimeo for det, det er. Det er en kanal. Det er en søgemaskine. Men man skal bare huske på, at det er selvfølgelig YouTube, der ejer det og som tjener penge på det. Hvis man selv vil konvertere, så må man tage indholdet hjem og styre det på sin egen kanal. Det, som selvfølgelig er rigtig interessant, når man begynder at kigge på video, det er, hvad er cost per play, og hvad er value per play. Jeg har taget det er nogle lidt overordnede beregninger, fordi jeg kan ikke vise jer dem, som vores kunder har, fordi så skal jeg vise jer nogle forretningstal, som jeg ikke må. Så nu har jeg taget nogle overordnede tal med, som er eksempler fra nogle af vores kunder, men hvor jeg ikke kan vise jer hele beregningen. Men det, som er interessant, det er, hvad koster et play, og hvad er så værdien af et play? Et eksempel her fra en af vores kunder, det er, at kosten for dem på at have en videokanal og på at producere indholdet, det har hen over 5 år været ca. 600.000 kroner. Det er ikke ret meget. Og det er fordi, de producerer via smartphone, og så har de et enkelt kamera. Og så har de en platform, de kan uploade til. Det er ikke ret mange penge. Til gengæld så har de 3,8 millioner plays. Det er meget godt. Det her er et rigtig fint tal, og det er selvfølgelig også derfor, jeg viser jer det. Og det betyder, at cost per play, det er 16 øre i danske kroner. Det er selvfølgelig en meget lav kost, men man kan sige, at man har også en meget lav kost på alt muligt andet indhold, så det er måske ikke så interessant. Det, der er interessant, det er at kigge på, hvad er så value per play? Hvad får vi ud af at have de her plays? Hvad for noget værdi giver det? Og det, man skal regne ud, og det nu bliver det meget simpelt. Man kan godt gøre det her meget indviklet, men vi er også lidt fortalere for, at man skal prøve at gøre det lidt enkelt for sig selv. Så det, man skal finde ud af, det er, hvad er et salg værd? Og så skal man finde ud af, hvor mange af de videoplays, vi har, fortsætter ned igennem vores trakt og begynder at blive konverteret til et lead. Så en meget simpel beregning på det her, det vil være, hvis vi siger, at værdien af et videolead er 10% af et salg, og et salg er lifetime value af et kundeforhold, det vil sige i det her tilfælde ca. 12.000 kroner. Det er ikke ret højt, fordi det er en webshop, der sælger nogle lidt mindre elementer. Så kan man sige, at værdien af et videolead er de her 1.200 kroner. Og hvis nu man siger, at hver 20. play er et lead, så har vi måske et value per play, som er 60 kroner. Så cost versus value, den er jo super interessant. Det man selvfølgelig skal vide for at få det her til at virke, det er, hvad er værdien af et salg? Og så skal man vide, hvad der sker fra man har et play, til man har nogen, der går videre ned gennem salgstrakten. Og det er derfor, at vi jo selvfølgelig, der hvor vi kommer fra, argumenterer for, at man er nødt til at have noget statistik. Man er nødt til at have noget statistik på alt det content, man laver. Det er uanset, om det er video, eller om det er billeder, eller om det er tekst. Hvad sker der, når man har engageret brugeren? Det er det, der er det spændende ved social media, det er, at i lang tid har det handlet om, at vi skal bare have en masse til at like, vi skal have en masse til at se. Men når de så gør det, hvad er så det næste? Det handler jo om at bruge det engagement til at skabe værdi. Yes. Så vores argument det er, at video det er ikke kun det, der sker i playeren. Det er ikke kun det, at man ser det levende billede. Det er, hvad man bruger det til. Hvordan man får værdi på sin video.
Og så kan man sige, jamen video er mange ting. Video, det er identitet. Video, det er salg. Video, det er værdi. Og så videre, så videre, så videre. Og jeg synes, det er ret interessant i forhold til, jeg har tidligere arbejdet meget med social media, og det vi kunne se, det var, at jeg ved ikke, om I kan huske det her gamle social media mantra, som var, if you're going to be naked, you better be buff. Det her med, at social media ligesom trak bukserne ned på brandet, og så stod man der, fordi at folk de kunne finde ud af alting om en online. Men man kan også vente om at sige, at forbrugeren i dag vil rigtig gerne se jer i øjnene. De vil rigtig gerne have, at vi er på lige fod. Og det er video et super godt medie til. Så det folk i virkeligheden spørger om i dag, det er, hvem er I? Hvorfor er I til? Hvad kan I give mig? Og det er noget af det, som man kan gøre med video, og det er derfor, det både er identitet og salg osv. Tak. När man pratar content marketing så är en av definitionerna på det att man lägger ut exempelvis video och annan content på självägda plattformar. Mm-hmm. När det gäller video då, du snackade om kombinationen här av att man både lägger ut på, ni på 23 på er egen sajt och på YouTube. Precis. Vad spelar det för roll att ni faktiskt finns på YouTube också? Räcker det inte med den egna sajten? Nej, jeg synes, man skal tage ind, at jamen, YouTube er en søgemaskine, og man skal, inden man kan konvertere folk ned i en trakt, så skal de vide, at man findes. Så for mig er søgemaskineoptimering, jamen, det er basic awareness. Så ja, man skal udvide sin publik ved at være på YouTube. Fråga til Katrine. Jeg vil som sagt have mange videoproducenter passe på. Varsågod. Også fordi det kan måske være en lille smule teknisk, men det man kan for eksempel på vores platform, det er, at når du har en player, hvor der kører en film, så kan du lægge nogle overlays ind over, hvor du kan sådan set kode hvad som helst. Du kan kode en kurv ind over, du kan kode en sign up for newsletter, hvad du vil. I gamle dage gjorde vi det i Flash, og det var smadret besværligt og skide dyrt, men nu har vi ligesom adskilt indhold fra action. Altså vi kalder det at bare lægge interaktivitet oven på videoen, og det er både på vores platform og mange andre, er det ud af boksen. Man kalder det, på YouTube kalder man det annotations, men det er ret simpelt. Altså hos os, der kan du, whatever, hvad du kan finde på, kan man lægge henover. Så der, altså du kan noget HTML, så er du golden. Flere frågor? Har vi nogen deroppe? Ja, varsågod. Ja, altså dem jeg viste, hvor jeg viste cost per play og så videre, det var faktisk ikke FDM Travel, det var en anden kunde. FDM Travel, de kører ikke så meget på smartphone, de har grej til at køre deres video. Men bare for at fortydelige, du mener ifall de har en slags tanke om, for at få en enhetlighed i indtrykket, eller? Præcis. Jamen FDM Travel, de har fire videoformater. Det vil sige, at de har gjort noget formidlingsarbejde med at finde ud af, jamen, når vi skal fortælle en historie, så ser det så her ud. Præcis som når man har en visuel identitet. Så de har i virkeligheden en videoidentitet, som beskriver nogle formater, som de altid bruger. Så hvis der kommer en ny videojournalist ind, så kan han fortsætte det arbejde, der allerede er gjort. Så du har ret, det gælder om, at vi ved jo godt, hvor meget forskellige slags video man kan skyde med sin smartphone. Så det er klart, at man er... FDM Travel er lige så professionel med deres video, som de er med alle deres andre typer kommunikation. Ja. Ja. Men FDM Travel siger, at for dem er kunderejsen til at træffe et valg om, hvor man skal rejse hen, den er mangefacetteret. Så ja, der er helt klart noget på mobil, hvor man mere scroller rundt og siger, skal det være Thailand, eller skal det være Mallorca? Og når man så har fundet ud af, at det skal være Mallorca, så går man lidt mere seriøst til værks, og så sidder man tit ved en laptop. Også fordi deres købermålgruppe er ikke helt så mobil endnu, som måske dem, der sidder her. Så der er helt klart noget, der er noget tryghed ved at sidde ved desktoppen. Men jeg har ikke nogen præcise tal. Med det takker vi Katrine Tilke. Tak. Tak så mycket. Og så lidt godt til dig også. Tak.
von Gottelisa.